Vi vil sammen høre Guds ord. Det er tredje søndag i fasten, og det står skrevet i Lukas evangeliet kapitel 11, vers 14-28. En gang var han ved at uddrive en dæmon, som var stum. Da dæmonen var faret ud, begyndte den stumme at tale, og folkeskarne undrede sig. Men nogle af dem sagde, det er ved dæmonernes fyrste Beelzebul, at han uddriver dæmonerne. Andre ville sætte ham på prøve og krævede et tegn fra himlen af ham. Men da Jesus kendte deres tanker, sagde han til dem, et hvert rige i splid med sig selv lægges øde, og hus falder over hus. Hvis nu også Satan er kommet i splid med sig selv, hvordan kan hans rige så bestå? I siger jo, at jeg uddriver dæmonerne ved Beelzebul. Men hvis jeg driver dæmonerne ud ved Beelzebul, ved hvem uddriver jeres egne folk dem så? Derfor skal de være jeres dommere. Men hvis det er ved Guds finger, at jeg driver dæmonerne ud, så er Guds rige jo kommet til jer. Når en stærk mand fuldt bevæbnet vogter sin gård, kan hans egen dele være i fred. Men kommer der en, der er stærkere og overvinder ham, tager han straks alle de våben, som den anden havde sat sin lid til, og fordeler byttet. Den, der ikke er med mig, er imod mig, og den, der ikke samler med mig, spreder. Når den urene ånd er drevet ud af et menneske, flakker den om i øde egne og søger hvile, men uden at finde den. Så siger den, jeg vil vende tilbage til mit hus, som jeg er drevet ud af. Og når den kommer, finder den det fejet og brydet. Så går den ud og tager syv andre ånder med, værre end den selv. Og de kommer og flytter ind der. Og det sidste bliver værre for det menneske end det første. Mens han sagde det, var der en kvinde i skaren, der råbte, saligt er det moderliv, som bar dig og de bryster, du diede. Men han svarede, jeg vidst, salige er de, som hører Guds ord og bevarer det. Amen. Vor himmelske Far, vi lover og priser dig for dit ord. Og vi beder om, at du ved din ånd vil give os ører at høre med, øjne til at se med og hjerter til at forstå med, at dit ord må blive til liv for os. I Jesu navn. Amen. Se, der er to realiteter. Der er to verdener. Der er Guds rige, og der er Satans rige. Og et menneske kan kun tilhøre og være borger i et rige. Der er ikke noget ingemandsland. Der er ikke noget, der hedder neutralitet. Men der er noget, der er alt afgørende for at være en del af Guds rige. For at få evigt liv. For at blive frelst. For at være salig. Og det er det, Jesus peger på til sidst, hvor han siger, salige er de, som hører Guds ord og bevarer det. Se, når Lukas, han skal
beskrive Jesu liv, så er der jo mange undergerninger, og dem kan vi jo være optaget af og synes, det må trods alt være det vigtigste. Men når vi læser Lukas evangeliet, så ser vi, at Lukas, han faktisk tager det frem, at Jesus, han underviste. Nu nævner jeg nogle skriftsteder her, og det står i 4:32. Han underviste dem på sabbatten, og de blev slået af forundring over hans lære, for der var myndighed bagefter, eller bag hans ord. Så i vers 44, han prædikede i synagogerne i Judæa, og i kapitel 5, vers 1, de trængtes om ham for at høre Guds ord. Og så fik han øje på to både, der lå ved søen. Og så blev der lagt for land, så satte han sig og underviste skarne fra båden. Så i kapitel 5, vers 17. En dag, da Jesus underviste, sad der nogle farisæer og lovlærere. Og kapitel 6, vers 6. På en anden sabbat skete det, at Jesus gik ind i synagogen og underviste. Og kapitel 8, vers 1. I den følgende tid gik han fra by til by og fra landsby til landsby, og han prædikede og forkyndte evangeliet om Guds rige. Se, det var helt centralt, det ord, han forkyndte. Og det har været kernen i alt og i hele hans virke. Det har været det, han har sagt. For det, han har sagt, det var bundet til det, der var Guds ord, og det, der var skriften. Og det var det, der var liv i. Og så selv til sidst, efter hans opstandelse, så slår han følge med to, der er på vej til Emmaus. De havde håbet, at han var den, der skulle forløse Israel. Og hvad gør han så? Jamen, så slår han følge med dem, og han begyndte med Moses og alle profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De fik en bibeltime. De blev undervist. Og som de siger, efter han åbenbarer sig for dem, brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Se, det er det, der er helt centralt ved Jesu virke. Det er det, han siger. Og det er også derfor, han siger, at det, der er det vigtigste, det er, at vi får lov til at høre Guds ord og bevare det i vores hjerter. Johannes siger i det 12. kapitel i Johannes evangeliet, kapitel 49, til 50. Og det er Jesus, der selv siger det. Og Jesus siger, for jeg har ikke talt af mig selv, men faderen, som har sendt mig,
Han har påbudt mig, hvad jeg skal sige og hvad jeg skal tale. Og jeg ved, at hans bud er evigt liv. Så når jeg taler, taler jeg sådan, som faderen har sagt til mig. Se, det hænger sammen med den tekst, vi havde fra 5. Mosebog, kapitel 18, som der også blev læst her til indledning. Fordi som det er i den her situation, hvor det er et spørgsmål om det er Guds rige, der står over for Satans rige, så er der også i det afsnit et spørgsmål om, at der er nogen, der lytter til det, der er fra Satans rige. De folk, du skal fordrive, lytter til dem, der driver trolddom eller spådomskunst. Men det har Herren din Gud ikke givet dig lov til. Herren din Gud vil af din midte lade en profet som mig fremstå. Og se, lidt senere i det her afsnit, der finder du noget, som hænger sammen med det, hvor Jesus siger, jeg taler ikke mig selv. For hvad er det, der kendetegner den profet? Det er, siger Moses, jeg vil af deres egen midte lade en profet som dig fremstå. En som Moses. Og jeg vil lægge mine ord i hans mund. Han skal forkynde dem alt det, jeg befaler ham. Og den, der ikke adlyder mine ord, som han taler i mit navn, vil jeg kræve til regnskab. Se, det er jo det, Jesus siger om sig selv. Jeg taler, som Gud siger til mig. Jeg er et nyt fyrtårn. Moses var et fyrtårn, der lyste op. Han var den, der var Guds redskab til at føre israelitterne ud af Egyptens trældom. Og så når israelitterne syndede, og Gud blev vred på dem og ville gå ud og udslette dem, så stillede Moses sig foran Gud. Og så holdt han Gud fast på de løfter, han havde givet. Og så forbarmede Gud sig. Gud trådte, eller Moses trådte ind for israelitterne for at tale deres sag for Gud. Og så siger Moses, der vil komme en som mig, der bringer Guds ord til jer. Jeg bragte Guds ord, fordi jeg bragte det ord, jeg havde fået fra Gud. Og det var lovens ord. Men der kommer en anden, og han skal forkynde det, som Gud taler til ham. Og det er præcis det, Jesus gør. Men der er en anden ting, som også kendetegner den profet, som Gud vil sende. Det er, som man vil tænke, for der står, måske tænker du, hvordan kan vi vide, at det, han taler, er noget, Herren ikke har sagt? Hvis en profet taler i Herrens navn, og hans ord ikke indtræffer og går i opfyldelse, der er det et ord, som Herren ikke har talt. Så det er, at der er en, der siger, det, jeg taler, det er det, Gud siger. Mit ord er Guds ord. Men der er også noget andet, det er,
at det, der bliver talt, er det, der sker. Se, Lukas, han beretter om, at Jesus underviste. En dag, da Jesus underviste, sad der nogle farisæer og lovlærere, som var kommet fra alle landsbyer i Galilea og Judæa og fra Jerusalem. Og han havde kraft fra Herren. Og der er der nogen, der vil ind i et hus med en lam mand, for at Jesus skal helbrede ham. Og da de ikke kan komme ind igennem døren på grund af andre mennesker, så tager de og laver hul i taget og firer ham ned. Jesus var i gang med at undervise. Se, da han så deres tro, sagde han, menneske, dine synder er der tilgivet. Menneske, dine synder er der tilgivet. Og det skaber en reaktion, fordi de skriftkloge og farisæerne, de tænkte, hvem er han? Han spotter Gud. Hvem kan tilgive synder andre end Gud alene? Og de har fuldstændig ret i, at der er kun én, der kan tilgive synder. Og det er Gud alene. Men nu står der en profet foran dem, der taler et ord. Er det sandt? Indtræffende. Er det sandt, det han siger? Og så siger Jesus til dem, hvad er det lettest at sige? Dine synder er der tilgivet, eller at sige, rejs dig og gå. Men for at I skal vide, at menneskesønnen har myndighed på jorden til at tilgive synder, sagde han til den lamme, jeg siger dig, rejs dig, tag din seng og gå hjem. Straks rejste han sig for øjnene af dem, tog sengen, han havde ligget på, og gik hjem, mens han priste Gud. Alle blev ude af sig selv og priste Gud, og fyldt af frygt sagde de, i dag har vi set det utrolige. Så man kan godt sige, dine synder er der tilgivet. Men farisæerne vidste også godt, det ville ikke hjælpe noget, hvis de sagde til denne her mand, rejs dig op. Den magt, den er der også kun en, der har. Og det er Gud. Der er kun en, der har magt til at give en blindfødt sit syn igen. Der er kun en, der har magt til at rejse en, der har ligget død i 3 dage og stinker, fordi han er gået i forrødelse, og give ham livet tilbage. Der er kun en, der har magt til at drive dæmoner ud. Og det er ham, der også har magt til at tilgive synderne. Se, det er det forunderlige, at de står foran den, som Moses har profeteret om, som er opfyldelsen af det, Gud har lovet. At der er en, der vil komme og tale Guds ord til dem. Og alt det, han siger, det er fra Gud.
og det han gør, det er fra Gud. Og så vender vi tilbage til det, der er begyndelsen af dagens tekst. Og det er, at Jesus uddriver en dæmon, som var stum. Og da dæmonen var faret ud, begyndte den stumme at tale. Det, han sagde, det skete, fordi han har de ord, der skaber, hvad det nævner. Og så er det sådan, at med alting, og det er også sådan i dag, at når Guds ord bliver forkyndt, så deler det folk. Så er der forskellige meninger om det. Og nogen sagde, jamen det er jo ved det ondeste fyrste, han driver dæmonerne ud. Og andre siger, vi må da hellere få noget mere at se. Vi vil godt have et tegn til. Og ved du hvad? De kunne have fået mange flere tegn. Men Gud havde allerede givet dem et. Og der er folk, der bliver ved med at stille spørgsmål. Og du kan blive ved med at give dem svar. Men dybest set ønsker de ikke at anerkende Jesus som den, han er, eller tage hans ord alvorligt. Og så sker der det, at så laver man sin egen Gud. Og så laver man sin egen forestilling om Gud. Og så slår man sig til ro med det. Og så tror man, det er sandheden. Fordi man ønsker ikke at bøje sig for sandheden og lytte til, hvad der reelt bliver sagt. Så Jesus beskriver præcis det, som Moses profeterer om. Og Jesus viser også med det, han gør, at der ikke er nogen naturlov, der kan sætte sine begrænsninger. Og han går ind i konfrontation med det, der er Satans rige og den åndelige virkelighed, der er. Og viser, han er Gud i den situation, at selv dæmonerne, de er nødt til at adlyde ham. Og så er det sådan, som Johannes siger i kapitel 5 i Johannes evangeliet. Havde I troet Moses, ville I også have troet mig. For det var mig, han skrev om. Men I tror ikke hans skrifter. Hvordan skal I så tro mine ord? Se, Jesus har en fantastisk logik. For han tager dem tilbage til det, der er Guds ord. Og så siger han, så må I se på det, jeg siger, og det, jeg gør. Og så må I se på det, der står skrevet. Og så tager han dem også ind og siger, jamen, hvis det er ved Beelzebul, jeg uddriver de onde ånder, hvis det er ved den ondes magt selv, det hænger jo ikke sammen.
fordi så er det et rige, der er i krig med sig selv. Så er det et rige, der er på vej ind i opløsning. Han siger, nu må I prøve at tænke konsekvent. Og tænke på det, der er reelt. Virkeligheden er, at Satan går jo ikke i krig mod sig selv. Men hvis jeg så står og driver Satan ud af et hus, så er det Guds finger, I ser. Så ser I, at Gud handler. Og så er Guds rige kommet til jer. Fordi jeg er det Guds rige, der taler om. Guds rige er jo kommet til jer. Og så prøver han at åbne deres øjne for den virkelighed, de ikke vil tage til sig. Men han siger også til dem, at det her det er en afgørelsens time. Og der, hvor Jesu ord bliver forkyndt, der vil altid være en afgørelsens time for mennesker. For enten tager man det til sig, eller også skubber man det væk fra sig og holder fast ved sit eget. Enten er man en del af hans rige, eller også er man en del af Satans rige. Enten bliver man frelst, eller også går man fortabt. Enten når man himlen, eller også er man på vej mod helvede. Og det Jesus mere end noget andet ønsker, det er at komme ind i vores hus og få lov til at bo der. Se, så kan den onde ånd være drevet ud af et menneske. Det kan Jesus gøre. Men et hus får ikke lov til at stå tomt. Der er ikke noget hus, der får lov til at stå tomt. Det vil blive fyldt af et eller andet. Og det er det, dagens episteltekst går ind på. At man kan være fokuseret på det, der har med Guds rige at gøre. Eller man kan være fokuseret på det, der har med denne verden at gøre. Og udfaldet, det er så forskelligt. Og det her med det, der har med Guds rige at gøre, det er det, der har med Guds ord at gøre. Så Salmernes bog, den begynder med salme 1. Og salme 1 er ligesom en sammenfatning af noget af det hele Salmernes bog rummer. Og den taler også om, at der er to veje. Lykkelig den, som ikke vandrer efter ugudeliges råd, som ikke går på synderes vej og ikke sidder blandt spottere. Så man kan vandre efter ugudeliges råd. Det er tankerne. Så kan man gå på synderes vej, det er handlingerne. Og til sidst får man skabt holdningerne,
fordi så sidder man blandt spotterne. Det, der er den anden virkelighed, det er, at den, der er lykkelig, gør ikke det. Men han har et andet fokus. Men har sin glæde ved Herrens lov og grunder på hans lov dag og nat. Så der er noget andet, der fylder huset. Der er noget andet, der får lov til at fylde det. Og det er det, der har med Guds rige at gøre. Og derfor er det så vigtigt, at når Jesus har fået lov til at drive det onde ud af vores liv, at han også får lov til at være i vores liv. Fordi han er den eneste, der er stærk nok til at fri os fra det onde. Det kan han også. Og det vil han også gerne. Han er den eneste, der kan hjælpe os. Der er ikke den eneste af os, der kan holde stand i egen kraft imod det onde. Du kan huske, hvor selvsikker disciplen Simon Peter var. Selvom alle andre svigter dig, så vil jeg aldrig nogensinde gøre det. Men Jesus bad for ham, at hans tro ikke måtte glippe. Og hvis han ikke var der, så var vi prisgivet. Mens han sagde det, var der en kvinde i skaren, der råbte, saligt er det moderliv, som bar dig og de bryster, du diede. Men han svarede, er det ikke rigtigt, Maria var salig? Jo, hun var salig. Men der var én ting, der gjorde hende salig. Det var, hun var et menneske. Der var kendetegnet ved, at hun hørte Guds ord og bevarede det. Julenat, da hyrderne kom og fortalte, hvad de havde oplevet. Så står der, men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grunede over dem. Da Jesus var 12-årig og sad i templet, og de havde fundet ham, siger Jesus til dem, hvorfor ledte I efter mig? Vidste I ikke, at jeg bør være hos min far? Men de forstod ikke, hvad han sagde til dem. Men der står, at hans mor gemte alle ordene i sit hjerte. En dag forstod hun det. Men Guds ord fik lov til at leve i hendes hjerte og fylde hende. Hun hørte Guds ord og bevarede det i sit hjerte, selvom hun ikke altid forstod det. Og ved du hvad? Det satte nogle vidunderlige frugter i hendes liv. Og det kan du også læse, hvis du læser hendes lovsang. For det er en lovsang, der fortæller, hvad Gud er for hende. Det er en lovsang, der sætter Gud i centrum.
se. Det, der skete langfredag, det er det, som Esajas taler om. Fordi der bliver der også talt om nogen, der er stærke. Det var Herrens vilje at knuse ham med sygdom, når hans liv er bragt som skyldoffer, ser han afkom og får et langt liv. Min tjener bringer retfærdighed til de mange, han bærer på deres synder. Derfor giver jeg ham del med de store, med mægtige dele han bytte, fordi han hengav sit liv til døden og blev regnet blandt lovbrydere. Men han bar de mange synd og trådte i stedet for syndere. Derfor giver jeg ham del med de store, med de mægtige dele han bytte. Se, da Jesus døde langfredag, og hans liv var bragt som skyldoffer. Der kunne han kræve sin ret. Der kunne han kræve sin løn. Fordi han bar din og min synd. Og det betyder, som Johannes skriver i hans første brev, kapitel 2, at vi har en talsmand hos faderen, Jesus Kristus, den retfærdige. Og hvornår har vi det? Jamen, Johannes begynder at skrive mine børn, dette skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men han kender virkeligheden, men hvis nogen synder, har vi en talsmand hos faderen, Jesus Kristus, den retfærdige. Han er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Og så kan han træde frem for Guds trone. Og så kan han kræve sin ret. For han er betalt for din og min synd og skyld. Vi er renset i hans blod. Han er det Guds lam, som bærer verdens synd. Han er opfyldelsen af de løfter, Gud har givet. Han er den eneste dør ind i Guds rige. Der findes ikke andre. Han er det Guds ord, som vi får lov til at leve af. Maria, hun var salig, fordi hun hørte Guds ord og gemte det i sit hjerte. Og vi får lov til at gemme sådan et ord i vores hjerte, som Johannes siger. Dette skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde, men synder nogen, så har vi en talsmand hos faderen, Jesus Kristus, den retfærdige. Og han er den eneste grund til, at vi kan træde frem for Gud og blive frelst. Og det er hans ord, vi får lov til at leve af. Og det rige, det vil os det kun godt. Det er Guds rige. Og der må vi bede Gud om, at han må få lov til at bevare os ved sit ord. At det må få lov til at bære frugt i vores liv. At det
at tage imod Guds ord, det er tro på Gud. Det er, når Gud ved sin hellige ånd åbner ordet for os. Og det gør han både til dom og til frelse. For Gud kommer også ind i vores liv. Og så peger han på det, der er synd og det, der er forkert i vores liv. Han kommer også ind i dit liv og kan pege på noget, du skal have gjort op med. Og der er det vigtigt, at vi bringer det frem for Gud. Får gjort op med det. Får lov til at tage hans løfte til os. Får lov til at leve af Jesus selv. Salige er de, som hører Guds ord og bevarer det. Vor himmelske Far, vi beder om, at det må være den virkelighed, der gælder for os. At vi må bøje os i ydmyghed for dit ord. At det må få lov til at tale til vores hjerte. Og det må være i vores liv, og at du må få lov til at lade det bære frugt i os. Det beder vi dig om. Og så beder vi, at du må trøste og styrke alle dem, som er syge og sorgfulde. Enten de er fjern eller nær. Vær med din nådige hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser og står os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke, og også i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os. For at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Vi beder dig særligt for de kristne ud over jorden, der bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Vores venskabsmenigheder i Bansko, i Bulgarien og Konso i Etiopien. Samuel og Catherine i Peru, Israel. Alle i menigheden, der er syge eller har det svært. Vores bibelskoler, Luthers Missionsforeningens Højskole i Hillerød, Børkop og Discipleskolen ved Genesaret Sø. De kristne friskoler. Endelig beder vi for hinanden. Både os, der er til stede i dag, og de, der lytter til optagelserne af gudstjenesten. Hold din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp Folketinget og regeringen til at styre vores land efter din gode vilje. Velsign og bevar dronning Margrethe og hendes familie. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse. Og efter et kristligt liv, den evige salighed. Amen. Vi vil sammen modtage Herrens velsignelse. Herren Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.